Er du politi? Police. Har I legitimeret jer? Er I politi? Er I politi? Det er bare en smøg for helvede. Altså, eller jeg kender ikke noget til det, ja. Og det her, det er bare fuglemad. Er I politi? De er betjente, de to her. De har du set deres skilt? De er betjente. Har du set noget? Ja, de har vist mig to skilte. De er betjente. Ja. Er I politi? Du skal bare lige træde væk. Er I politi? Ja, det er vi. Ja, det er jo ikke særlig synligt. Det er jo ikke særlig synligt, at I er politi. Jeg skal bede dig om at gå væk. Hvorfor? Det er et offentligt sted. Ja, og den er jeg ved at dokumentere. Ja, du skal bare holde afstand. Ja, ja, fint. Du skal gå hen på den anden side af rammen. Nej, det står der ingen sted. Det beder jeg dig om. Det beder jeg dig om. Hvad står der her? Jeg har adgang bag politiets afspærring. Har du lavet en afspærring? Forstår du, hvad jeg siger? Ja, og jeg dokumenterer det, du går og laver. Det har jeg ret til. Skal gå derhen. Så kan jeg jo ikke dokumentere det, du laver.